Mogens, så er vi igen nået til den der årstid, hvor vi skal have skiftet sommerskoene ud med nogle skridsikre vintersko. Og apropos vinter og vinterdæk, så er der kommet nye regler. Kan du ikke lige prøve at forklare lidt om det? Jo, der er kommet nye regler, og det kan måske godt virke en lille smule uoverskueligt, men jeg skal prøve at gøre det så enkelt som muligt. De nye regler, de tillader jo en vis form for, handlefrihed, frihed under ansvar, fordi man skal nu have egnet et dæk på til alt efter, hvilket vinterføre det er. Om det er vinterføre, eller om det er hårdt vinterføre. Og hvordan gør man så det nemmest? Det gør man ved at kigge på sine vinterdæk eller på sine helårsdæk. Det kræver, at man har som minimum et M+S-mærke. Det har stort set ingen vinterdæk i dag, og ej heller helårsdæk, så derfor giver det ikke så meget mening. Den ligning vil vi gerne have, at man springer over, og så går direkte hen og siger, at der skal være det her snowflake-symbol med 3 bjergtinder, og sammen med det et MOS-mærke. Så er man godt kørende rundt igennem hele Europa med både vinterdæk og helårsdæk. De vil være godkendt rundt i Europa. Man skal lige huske, at hvis man har nogen fra sidste år, så skal der minimum være 4 mm i nogle lande i Europa, men ellers 3 mm. Mindre skal vi helst ikke ned på. Og MOS, det står jo for Modern Snow, og der er en vis usikkerhed og uenighed omkring, hvordan det virker. Ja, det er der. M+S-mærken er en rigtig gammel mærkning, hvor tiden er løbet fra den. Og rent faktisk siden 2018 har vi indfaset det her nye symbol med bjergtoppene og snefunukket, og det er det eneste, man skal gå efter i dag, hvis man vil være sikker hele vejen igennem vinteren. Og endnu et aspekt i det hele, det er jo, at det godt kan gå ind og blive sådan lidt halvdyrt, hvis man ikke har det rigtige dæk på til det rigtige føre. Ja, det er så det næste, der kommer i det, fordi bliver man uheldig at komme i en situation derude, hvor myndighederne afgør, at du har ikke de korrekte dæk på, jamen så koster det dig 1.000 kroner per hjørne. Så der kan du hurtigt få brugt 4.000 kroner, så man kunne have brugt ganske fornuftigt på et sæt nye dæk. Og det er vel lidt i samme boldgade, når vi taler for eksempel at køre i Tyskland med de forkerte dæk? Det er akkurat det samme. Med regnestykket er måske lidt billigere dernede, men du kan jo risikere det, der hedder et kørselsforbud, og hvem har lyst til det, når man er på vej sydover? Så har vi også det her aspekt med, at det er jo egentlig politiet derude, der skal vurdere, om det her dæk det nu er passende til det føre, man kører ud i. Kan der ikke opstå lidt uenighed der? Jamen det tænker jeg som, jeg tror mest det er på papir, at det vil forekomme den uenighed. Fordi hvis man sætter et vinterdæk på, eller et helårsdæk på med de rigtige mærkninger, jamen så er man jo home safe. Der er ikke noget at rafle om. Uanset om du vælger at gå ind på premiumlinjen, mellemområdet eller et budgetdæk, har det de 2 mærkninger der, jamen så er dækket jo egnet til vinterføre, også det, som man kalder hårdt vinterføre. Men kører du igennem på et sommerdæk, og du har brug for egnet vinterdæk, altså vinterdæk eller helårsdæk, så er man på den. Ja. Og nu er jeg jo fast prøvekanin for dig, og de dæk, du vælger til mig, og nu har du altså valgt noget Nokian helårsdæk. Er det så også med de her 3 bjergtinder på? Ja, det har de mærkninger, som du skal bruge med bjergtinder og M+S-mærket. Oven i købet så er det her dæk A i vådgreb, og det er A i støjniveau, og det her B i rullemodstand. Men grunden til, at du også skal ud og prøve det her, fordi både du og jeg er jo egentlig i og for sig enige om en ting, og det er, at vi kører med vinterdæk om vinteren og sommerdæk om sommeren. Og det vil jo også sige, at du skal blive ved med at gøre, hvis det er, at du er på skiferie for eksempel. Kør nu med de rigtige dæk, når du skal sydpå eller op i Alperne i det hele taget. Men der er jo rigtig mange, som har et behov for et dæk, der måske kan noget andet. Og det er det, som helårsdækket kan. Det kan være rigtig godt til mange forskellige behov, især her i et dansk klima. Skal vi lige få det på det rene med det der med A-mærket? Hvad står det for? Jamen, det står for, at det er ligesom du kender fra din elektronikvarer derhjemme, at A, det er simpelthen toppen af poppen. Det kan ikke blive bedre. Du kan ikke få et vådgreb, som er bedre end det. Og Season Proof 2, som du skal ud og teste nu her, det har klaret sig helt fantastisk i test. Så du er på vej ud på en vinder. Jamen, det glæder jeg mig da til. Jamen, tak for snak, og tak for endnu en gang at være vores dækspecialist her. Selv tak.